Vores første officielle stop. Sådan en af de der engelske bogklubber. Det her det er også min. Det skal vi ikke i stolen, mand. Ja, kort, der er altså flere veje på. Så er det, vi kører galt. Igen. Du kan bare køre efter sædlen. Der står bynavnene på. Er der nogen, der tænker at give en hånd? Giv en hånd til Afrika. Der er skraldposer her. Her. Kører nu. Det er det sidste, der kører det her. Ja, det er nok. Nu fjerner de sig. Det var lige det, der skulle til. Cigaretter 23 mark. Hvad? 23 mark for prins. Er det nogle Queens? Men jeg vil bare med, jeg vil godt lide jobbespil, fordi det fanger en lidt anden maskine. Er der ikke lyd på det der fjernsyn? Jo. Hvorfor står du så og snakker om, at prins koster, man skal gå opføre? Det står hen ved huset. Jeg er ikke så vild med alt. Det er det her. Jeg var nødt til at komme med en skraldpose til mig. Ja, hjemmehuler. Morgenmad tirsdag morgen. Børnene er sendt i skole. Og moren gik udenfor og farne på arbejde. Så har man chancen for at tage billeder af noget salat, kartoffel, noget kød af ubestemt noget og pandekager, pulverkaffe og form for fed spejpølse. En udmærket lækker morgenmad. Lige have drivhusene med. Alt skal drives rundt. Ellers så bliver sæsonen for kort. Drivhus i hele havens længde. Inde i er agurkeplanter. Og kun agurke. Det er begyndelsen til en badestue. Så går vi helt ud. Det lille hus. Der kun er et hul i jorden.
klokken er 10 om morgenen. Det er cirka 5 minutter. Luftfugtigheden er høj herinde. Bare hunden er bunden, så er jeg ligeglad. Agurker og kun agurker. Jeg ved om de handler med dem, eller de har tænkt sig at spise dem. Ny garage, og det lille toghus går vi ind i om lidt. Det her stykke jord her. Der er først kartofler, så er der løg. For øvrigt så var der også vandmelon i det store toghus. Kartofler og løg. Det er derinde, jeg nyder min gode morgenmad. Vi får en tur ind og kigger i det lille toghus, der er ophanget på en speciel måde. Lille væksthus. Luftfugtigheden er ekstremt høj. Opvarmningssystemet kan så rives ned og fjernes til synligheden. Det er tomater, og så kan jeg ikke huske, hvad han sagde i dag. Alt sammen til daglig fornøjelse. Selvforsynlighed er en livsnødvendighed. Vi bakker stille og roligt ud igen. Og stallen. Koner på græs. Og der er 4 grise derinde.